tomt. Det er så underligt. Det er fandme underligt, det her. Det hele er altså sådan underligt tomt. Måske fordi der er virkelig stille. Det er virkelig et underligt sted, det her. Det er virkelig underligt, det her. Så er vi i Turkmenistan. Vi kom her i går aftes klokken 4. Tror jeg, 4 natten. Så vi har ikke set så meget af hotellet endnu. Det eneste vi kunne se, det var, at alle bygningerne de var meget, meget veloplyste i alverdens flotte farver. And so this is our heritage, and so this is our achievement that the Turkmenistan first time hold in 2017 the first Olympic. Og nu er klokken lidt i 12. Så tænker man, nu er hellere lige ud og kigge, inden vi skal på aftentur, nighttur senere. Og desuden så må der kun køre sølv og hvide biler, så det gør det lidt særligt. Men nu prøver vi simpelthen at gå over i den nærliggende mall, se om der er nogle butikker. Fordi vi ved heller ikke, om der er et sådan centrum noget sted. Det virker ikke rigtigt, som om der er. Vi spurgte vores guide, hvor der var nogle caféer og sådan noget. Og hans svar var, at det skulle man i Trade Centeret for at få. Så det kan godt være, at det bare er en hulens masse boulevarder. Kæmpe administrationsbygninger. Meget, meget rene veje. Nu må vi se. Det er førstehåndsindtryk af Turkmenistan. Så fik vi købt morgenmad og vand, som vi så vil forsøge at spise på hotellet. Nå, nu har vi fået noget frokost, så nu vil vi forsøge at gå hen til en park, se om det kan noget fedt. Det er så underligt. Det er meget, meget rent her. Det er pinligt rent. Og så er der desuden nogen, der går ud på vejen derhen. Og man må kun have hvide biler. Og sølv. Der er sgu en sort bil. Super. Så meget for at sige det. Og en cyklist. Han skal med. Haps. Men der er virkelig pinligt rent her. Det kan selvfølgelig godt være, at de gør det tidligere om morgentimerne. Ja, som Sissel hun sagde før, alle de der hvide bygninger, som man kan se herom, op og ned langs boulevarderne, alt sammen marmor. Og alt inde på hotellet er marmor. Marmor og guld virker det til. Og alt marmor kommer så fra Grækenland, Tyrkiet og hvad var det, Italien. Det skal gerne være lidt dyrt. Skal jeg bruge nogle penge? Fordi vores guide han sagde i går, at de er den 4. største producent af gas. Det vil sige, at de er basically røven fuld af penge. Så det skal man jo selvfølgelig bruge på et eller andet. Men lige så bruge det på marmor. Og nu er vi røget over en eller anden park, som også er meget pæn. Det skulle simpelthen være et mall i selvfølgelig lidt ekstravagant design, tror jeg vil kalde det. Lad os se, hvad der er inde i. Det er fandme underligt, det her. Så er der bare sådan en plantorama derovre, hvor du køber dine blomster. Ellers så sker der sgu ikke så meget herinde. Nå, vi prøver at gå ud. Det hele er altså sådan underligt tomt. Måske fordi der er virkelig stille. Jamen det er også det, og det er det, jeg synes, der er lidt sådan creepy. Ja. Altså, der er ikke et øje. Jo, der går nogen andet. Det er virkelig underligt. Og her har de så en stor bog stående. Ronama. Endnu en flot marmorbro af det dyreste italienske. Og dernede noget stort byggeri, som vi ikke rigtig igen nok ved, hvad er. Og så her alle de der forskellige lejlighedsbyggerier, som står en efter en med masser af mellemrum imellem sig. Og det er virkelig svært at se, om der overhovedet bor nogen i dem. Jeg håber, det gør. Det ser sgu lidt tomt ud. Det er virkelig et underligt sted, det her. Også fordi det er så tomt. Der er ikke andre end os. Eller i hvert fald andre turister. Der er ikke særlig mange lokale på gaden. Men det er selvfølgelig også Ramadan, og det er søndag. Men der er bare helt tomt dernede, og der er sindssygt langt, og det går bare lige ud. Ja, altså det er virkelig underligt, det her. Og så alle de der lejlighedsblokke, som ligger her, med pænt meget afstand og mange etager, og det turkmenske flag på toppen. Jeg tror ikke, de har IKEA her. Tror du ikke, de har IKEA her?
Nu synes jeg, du er uambitiøs. Jeg tror ikke, de har noget af nogen mærker, som vi overhovedet kender. Vi prøver nu at gå ned til, hvad vi tror, der er sådan lidt mere lokal byliv. Nu har vi da trods alt fået set den park her. Der er bare tomt. Det er helt vildt. De har masser af vandfontæner og sådan generelle udsmykninger. Deres lygtepæle og deres bænke og stort set alt andet. Lamperne, som vi har på vores hotelværelse, er alle sammen pyntet op med, eller dekoreret med den her hexagon, må det være. 8-kantet figur. Jeg tror også, at de bruger deres flag. Om det har noget at gøre med deres religion, det må næsten kun være. Flere marmorspringvand, fordi det skal man have. Og selv hernede i undergrunden, som ikke engang er en undergrund, der har de her mærker her overalt. Man kan næsten ikke finde Sissel for alle de mennesker, der er her. I det mindste her, der er det ikke marmorgulv. Det er bare normalt sten. Nå ja, det går da. Ja. Jeg skal lige have lidt marmor. Så er vi tilbage i supermarkedet. Se om vi kan få købt et eller andet at spise til aftensmad, inden vi bliver hentet af vores guide. Vi bliver nemlig hentet af vores guide, så vi kan komme på citytur her i aften til byen, mens der er lys på. Så vi skal bare lige have lidt at spise inden. Meters. How much again? 195 meters. Oh my god. So, this is nice. So we are stopping here. So you can see there the guards are corner. But from this distance, so you can take picture and make a video. Turkmenistan is divided into 5 provinces. Ah, okay. North, west, south, and the west part. Dasoguz, Lebar, Mari, Ashgabat, and the Balkan. Okay. This is a 5 Turkmen tribe. Ah, okay. This is it. Yeah, to sort of represent the country. Yes. And the regions. 5 old Turkmen tribe. Okay. Her har vi så verdens største indendørs pariserhjul, som så desuden også skal symbolisere solen mod de 5 stammer og regioner i landet. Men det er stort. Det er verdens største indendørs, kan man så sige. Og så er det kun lidt åbent, når der lige kommer nogle børn forbi. Ikke så meget voksne. And it's also a thermometer. Yes. You to get married the second time, so if you want. Here. Yes. Well, might as well. It's a good party. Yes. Bag mig er det, de kalder for Bakkyski, som er en matrimonial bygning. Det vil sige, at folk kommer her for at blive gift og holde fester og alt sådan noget. Store forsamlinger, basically. Det er også et hotel. Det ligger bare uden for byen, synes jeg i hvert fald. Så det er måske ikke der, man sådan umiddelbart har lyst til at bo. Men det er godt nok. Det er godt nok specielt. Her har vi så deres nationale hund og deres nationale hest, som åbenbart begge er hellige dyr for dem. Og det er så fordi, de har haft det asiatiske OL afholdt her i byen. Så det vil sige, det er OL-stadion. Så under hunden, der viser de så basically, hvad det er for nogle lande, som har deltaget i det her OL her. Også Nordkorea, åbenbart. Og så på den her væg om bagved, der viser de så alle monumenterne. Alle monumenterne, som de har her i Turkmenistan. Ten favorite horses of the second president. Okay. Så er det lige lidt normalt her. Nu er vi i... Jeg husker, hvad byen hedder. Jeg havde glemt det. Jeg havde lige set det på et kort. Super. Byen hedder noget med enden. Nurus, tror jeg, den hedder. Nurus. Tæt kort. Kom. Nukur. Det er her, hvor vi er. Og det er et mere normalt sted oppe i bjergene. Lige nu står vi og betragter deres lokale Silvan, som er dette. Flotte. Super meget. Og her kommer en gammel Lada
som lige skal have lidt hjælp til at starte. They pray. Aha. After praying, they throw the pins. It can be the pins, it can be the case, and some kind of the artifacts. Står vi her ved et hul ned i jorden i Turkmenistan. Så er vi bare lige her, sammen med alle gutterne. Sammen med de lokale gutter. Og kvinderne gider ikke flotte sig. Nej. Det er ikke noget for dem. Nej, det er godt skat. Så er det jo godt, det er noget for mig. De er i hvert fald, de er kølemontre her. Skeptiske sygeplejerske. Yes, this is like a salt cream, a little bit. Velkommen til hesteshow her i Turkmenistan. 6 months years old. Oh, it also looks like a teenager. How do you sound like a carrot? Hello. You can feed us. Så er vi jo henne ved en stor moské, som Tyrkiet åbenbart har givet til Turkmenistan. Super flot. Jeg har selvfølgelig ikke lange bukser med, så jeg lånte lige en kappe af en flink mand derinde. Nu har jeg sendt Sissel afsted med vores guide og vores chauffør, så jeg kunne tage nogle billeder. Vi var alligevel så tæt på hotellet, så de kunne lige så godt sætte hende af. Og så kan jeg lige komme forbi det her sted igen og få taget nogle billeder, for jeg vil rigtig gerne op i restauranten oppe på toppen og tage nogle billeder. Der skal være en fed udsigt. Det er det her underlige mall, hvor der ikke rigtig er noget inde i. Nå, men nu lykkedes det i hvert fald at komme op på toppen, hvor det faktisk også ligner, at der er en sindssygt nice restaurant. Og bagved mig kan man så se monumentet op til højre der, og så ligger der også Nationalbiblioteket om bagved. Det var det, vi kunne se i går, både fra køreturen også, men der meget Sissel, vi gik rundt. Sindssygt fed udsigt herfra. Og det syge er, at lige om bag de der bjerge der, lige der ligger Iran. Så det er lige om på den anden side. Jeg tror, han sagde, at der var 16 km om til grænsen. Det er også bare endnu en af de bygninger, som minder mega meget om et eller andet fra Las Vegas. Altså, det er meget pænt at kigge på, men det er godt nok meget Las Vegas. Tredje dag her i Turkmenistan. Jeg er nu kørt ud af Ashgabat og skal videre i dag til Darvaza gaskrabbet. Og lige nu er vi stoppet ved den gamle UNESCO World Heritage by, der hedder Nisa. And the thickness of the walls from 8 to 10 meters. Wow. Yes. The thickness? Yes. Oh my god. The thickness of the walls. That's your national dog as well? Yes. So this is a video. Shows the history of the Turkmen dog.
PDVSA gaskrateret, som de gravede op i starten af 70'erne, tror jeg. Men jorden den sank simpelthen, efter de begyndte at grave, og gassen begyndte at stige op, så for at slippe af med gassen, så bestemte de sig for, at de ville sætte ild til den, og så håbede de på, at det stoppede med at brænde efter et par dage. Men som man kan se, så er det ikke rigtig stoppet med at brænde, og det er nu 50 år siden. Og hullet brænder stadigvæk, det har det gjort de sidste 50 år. Og hullet det bliver bare større og større. Vanvittigt sted. Og igen, endnu et element til det her land her, som gør, at det bare er vanvittigt sted. Det er crazy land. Meget fedt at opleve. Heldigvis fik jeg lige hjælp af en flink franskmand til at tage et billede af mig selv. Sissel, hun blev oppe i campen. De er i gang med at lave aftensmad op, eller Sissel kigger på. Velkommen til vores lille romantiske feast, som Dias han har forberedt til os. Brød, noget andet, noget mere, noget grønt, noget salat. Virkelig fornemt. Jævnens hul. Eller Nej, det porten til helvede. porten til helvede. Porten til helvede er det her. Nå, så kom vi igennem Karakum-ørkenen fra Darwaza gaskrateret, og nu er vi blevet indlogeret på et nyt marmorhotel, igen uden for byen i Dashugus, og vi er meget sultne, så vi venter på en taxa, så vi kan komme ind til byen, og jeg tror, at taxaen den koster hele 4 eller 5 kroner. Så forhåbentlig kan vi få noget sent frokost, og så har vi resten af aftenen til at slappe af på hotellet, og eller træne en lille smule. Og ud af vores vindue, og herfra hvor vi står, kan man se verdens største yurt, som åbenbart skulle være en eller anden form for en koncerthal, eller sådan et eller andet. Vi fik noget sen frokost ind i Dashugus, og nu vil jeg, så længe der er lys, lige løbe over til den her kæmpe yurt over på den anden side af vejen. Tage nogle billeder, så længe at der er sol, fordi solen den går ned bag nogle skyer. Cirka om 5 minutter, tror jeg. Og vi har fået videre vores guide. Hvis der er politi herover, skal jeg ikke tage nogle billeder. Hvis der er sådan, der ikke er noget politi, så kan jeg bare fyre den af. Så prøver vi lige at se, om vi kan få noget ordentligt. Fordi den er godt nok stor. Køreturen i dag var lang. Det var 7 timer på bumlede veje. Og jeg tror kun, vi har kørt 250 km. Så man var mør oven i hovedet efter 7 timer på bumlede veje. Men nu er vi i hvert fald her i Dashugus. Og i morgen skal vi over grænsen til Khiva. Satser på, at vi kan finde en taxa fra grænsen ned til Khiva. Det skulle koste omkring $15 til $20.